kan tages op af hatten igen. Hvis man politisk ønsker det på Christiansborg. Regeringen har ikke forholdt sig endnu til projektet. Men skulle Nicolai Wammen blive statsminister, og det er der nogen rygter om, hvis Mette Frederiksen går til en international toppost, ja, så kan vi stå med en ny situation, da vi ved, at han som tidligere borgmester i Aarhus er en af de varmeste tilhængere af broen. Så derfor kan I godt se, at vi sover med støvlerne på. Tissen er en del af solsikkefamilien og er kendt som Skotlands nationalsymbol. Tisselblomsten er stikkende, hvilket forhindrer den i at blive spist af dyr. Den betragtes som en af naturens hårdeste blomster og en af de mest omdiskuterede planter blandt haveejere. Nogle kalder den for ukrudt, mens andre betragter den som en fremragende kilde til medicin og mad samt en smuk prydplante. Med en korridor af tisler har Lotte Buhr på en kunstnerisk flot måde markeret, at vi ønsker at værne om Samsø som ø. Vi har ikke tænkt os at blive kørt over uden modstand. Tislen er et unikt, stikkende symbol for dette. Den er ukuelig. Det er vi samsinger også i vores modstand. Med udstillingen i dag har 13 lokale kunstnere fra Samsø været særragt ud til endnu flere kunstnere, og det er jo fra hele Danmark. Det er vildt imponerende. Og de har sammen skabt et, og også andre også steder. Skotland. Også Skotland. Tak for den oplevelse. Så det er en international ting også. Og sammen har de skabt et kunstnerisk statement, som vi skal se her i dag, som er ganske overvældende og meget markant. Tusind tak til alle medvirkende, fordi I på denne flotte måde bidrager til at åbne folks øjne for vanvidsplanerne om bro og motorvej. Jeg nævner ikke de 13 lokale kunstnere ved navn, fordi der er flere af tisselkunstnerne, som herefter jeg har talt, kommer nærmere ind på udstillingen, så det får I at høre, men selvfølgelig en særlig kredit til dem også. Nu er det sådan, at mange gæster og turister i løbet af de næste 3 måneder kan se udstillingen, og igennem kunsten bliver opmærksom på planerne om at ødelægge Samsøs identitet som en ø. Det er vi glade for, fordi vi ved, at der stadig er mange, som endnu ikke har hørt om de her vanvidsplaner. Udstillingen er et smukt eksempel på, hvordan kunst kan provokere og udtrykke klare budskaber med kreative virkemidler.